velkommen til Battle Report for 1.3, hvor vi havde endnu et Old World event. Det var en 4-way rumble, og det var mellem Orcs and Goblins, Wood Elves, Empire og Chaos. Og det var 2 mod 2, så det var ikke helt en 4-way rumble. Jonathan spillede Orcs and Goblins, Sebastian spillede sin Wood Elves, Lehmann han satte sin Chaos på bordet, sin Chaos, hvad hedder de i dag? Slaves to Darkness? Nej, det er vist kun i Age of Sigmar. Warriors of Chaos, tror jeg, de hedder i dag. Og Bunde, han fieldede sin, for første gang i Warhammer-klubben, Empire Army og hans Heavy Cavalry. Grunden til at sige, at det knap nok er en battle report, er fordi, at vi nåede kun til 1,5 tur, før vi måtte stoppe, fordi at det var så indsides, det der skete. Vi fieldede 1000 point hver, så det vil sige, hver person, der spillede, havde 1000 point, og man spillede, som om det var en 2000 point mod en 2000 point. Og som I kan se, så herrerne, de er stillet op. Vi deployede fuldstændig efter normale deployment-regler. Og så startede spillet egentlig, og Sebastian, hans cavalry, det hvor i hans general var, har et vanguard nu, så de er på venstre side af bordet, og de rykker frem. Og så bliver der egentlig rollet over for, hvem der skal starte, og det er Chaos og Empire, der vinder roll-offet. Og allerede her bliver det tydeligt, at Sebastian har overextendet med sit kavaleri, fordi Chaos-kavaleriet, som alle ved, er noget som min. Det kan faktisk nå med en charge, hvis det slår godt. Også selvom det løber igennem en skov. Så det er lidt farligt. Men spillet starter, og det hele rykker lidt frem. Der bliver kanonerne bliver targetet på Orc-boss på Wyvern. Og de når også at formå at lægge damage, men de får altså ikke taget Wyvern ned. De får kun wounded ham, hvilket så måske så ikke har været det værd. I charge-fasen, der vælger Lehmann at charge sit kavaleri igennem skoven, og han der er faktisk det her med, at der kommer en modreaction, fordi Sebastians jeg kan sgu ikke huske, om det er Wild Riders, de har mulighed for at countercharge, og de vælger det som reaction, og hvis de havde valgt ikke at countercharge, så havde det ikke nået frem, det her Chaos-kavaleri. Men da Sebastian han valgte at countercharge, så rammer de hinanden. Og selvom Chaos løber igennem skoven, og selvom Wild Ridersne også er rimelig tough, så har Lehmann altså valgt en artefakt på sin boss, der gør, at ligegyldigt hvor høj initiativ man har, ligegyldigt om man har 9 i initiativ, men så striker man last. Og det betyder, at Sebastians kavaleri og hans caster general simpelthen bliver fuldstændig rullet i den her kamp, der kommer her, og kun generalen overlever og må flygte derefter. Så det var noget nådesløst. Udover det, så sker der også ret tidligt i kampen det uheldige, at da Bunde han med sin caster forsøger at kaste en spell. Nej, det er omvendt. Han forsøger at dispelle en af Night Goblin Shamans'nes spil, så ruller han Snake Eyes, hvilket resulterer i, at hans caster simpelthen exploder sig selv og sin guard. Han har valgt at opdage og sætte sin caster i et spyd infanteri, som altså han har en guard til det, og den blaster han faktisk selv mega uheldigt. Så hans caster og kan heller ikke få cast mere i den tur, så han sætter faktisk sin egen caster ud. Hvad mere? Da det bliver Orcs and Goblins tur, der rykker Wyvern på boss frem, og den vælger simpelthen at charge kavaleriet, og der bliver lavet et countercharge. Og den kamp, den har også uheldige følger for Empire of Man, der simpelthen de kan ikke besejre Wyvern. Wyvern er simpelthen for tough. Og selvom at den vinder faktisk combat, men Knights'ene, de formår at stikke den.
Hele bordet rykker sådan lidt frem fra Orcs and Goblins og fra Wood Elves. Der bliver blinket nogle Chaos Warriors ned i højre side af bordet med nogle Archers. Og ellers så er det ikke så begivenhedsrigt. Til gengæld, da vi starter tur 2 for Empire og Chaos, så releases Fanatics'ene. Og Fanatics'ene ender med virkelig at lægge meget skade. Bonde, han har ikke rigtig noget choice. Han er nødt til han har et mindre kavaleri, hvor i hans general er, og han har ikke rigtig så mange options. Han er nødt til at charge med dem, fordi ellers så bliver han selv countercharget senere. Så han vælger at charge og ride dem igennem Fanatics'ene, men de der Fanatics, de ruller bare som guder med deres terninger. Og det ender med, at hele kavaleriet faktisk bliver tablet af Fanatics, og kun en general når frem til et ork-regiment midt på bordet. Og i combat-fasen, jamen der de knights, der er midt på bordet, der slås mod Orc Wyvern, de bliver simpelthen de bliver også revet rundt i den fight, så faktisk i tur 2, der er der ikke meget tilbage af Empire, og de Chaos infanteri, der er på bordet, har virkelig også taget en beating. Så selvom der er en virkelig stærk kavaleri her og Chaos general over helt til venstre på bordet, jamen så ser det bare så sort ud på det her tidspunkt for Empire og Chaos. Altså de her rytter, der er herovre, inden de når at rykke rundt og komme i formation og ride ned af bordet og komme i kamp igen, jamen der er der formentlig gået 1 eller 2 ture. Så vi ser ind i, at det meget vel vil være en total sejr for Wood Elves og Orcs and Goblins. Og her, der vælger vi simpelthen at kalde det, fordi det er så ubalanceret på nuværende tidspunkt. Terningerne var helt klart til orkerne og til elvernes fordel, men ikke nok med det. Jeg tror også bare, hvor hårdt en Wyvern rammer, og hvor hårdt Fanatics rammer, er også igen en overraskelse. Så der er helt klart lektioner til ud af det her. Omvendt er der også lektioner til ud af fra Sebastian, der simpelthen blev snydt af det her ene magiske item, der gjorde, at hans Wild Riders aldrig nogensinde fik lov til at slå, før de blev fuldstændig massakreret af Chaos Knights'ene. Der har ikke været en gang, hvor hver gang de der Chaos Knights, de kommer i kamp, jamen så er de et monster. De er godt nok vilde. Så der er ikke så meget mere at tage ud af den her kamp, andet end at jeg glæder mig til at se næste gang, og jeg håber ikke, at det hårde nederlag for Empire of Man betyder, at vi ikke ser dem igen, fordi det var nogle ekstremt flotte modeller, der kom på bordet den her gang for Empire. Super fan af Knights'ene, der ser super nice ud. Så det var den kamp.